يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر. Lyt godt efter. Jeg vil gerne bringe jer en god nyhed. En nyhed, der kan skabe retfærdighed. En nyhed, der kan skabe befolkningstryghed. En nyhed, der kan sikre jer paradis. Denne nyhed er al-Islam. أمتي الثكلى تنادي فهبوا يا بني قومي أسودا أعيدوا للدنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashallah, jeg skulle lige se, om I var vågne alle sammen. Så. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Emnet i dag: demokratiets sande ansigt. Og jeg vil gennemgå nogle punkter. Jeg vil lige læse det op. Jeg vil fortælle om, hvad er demokratiet? Og er demokratiet, er det shirk? Viden om sin egen trosbekendelse. Hvad er tawhid? Hvad er det trosbekendelse, når vi taler om trosbekendelsen? Og hvad har demokratiet bragt til os? Skal vi holde sig væk fra det? Eller skal vi integrere os i det her, det nye religion, demokratiet? Og næste gang, inshallah, vil jeg så gennemgå, hvad de andre, de der mennesker, som har de moderne tankegang, hvad er det, de siger om demokratiet, og hvad er det, de mener med valget, og hvad er integrering i valget. Det vil jeg gennemgå næste gang, fordi jeg kan ikke gennemgå det hele på en gang. Og først og fremmest vil jeg lige sige, at demokratiet, jeg vil gå ind på historien, at det ikke fra Grækenland, det stammede, og det betyder flertallet, og flertallet det bestemmer det, og det er kun, I ved godt, demokratiet betyder flertallet som bestemmer. Eller man kan sige, flertallet der bestemmer, det vil sige, flertallet må bedømme, hvordan ens liv skal indrettes. Det vil sige, at mennesker skal bestemme, mennesker skal følges, og mennesker på en eller anden måde skal regere et samfund. Sådan en kort forklaring af demokratiet. Men vi som muslimer skal finde ud af, hvad sharia siger om demokratiet. Før jeg går ind og fortæller om, hvad sharia siger om demokratiet, skal jeg lige fortælle jer sådan kort om det. Fordi vi har lige i øjeblikket valget, og især Danmark i de næste 2 uger, der vil folk i den 5. september vil gå ud og stemme. Og vi skal vide, hvad er det her stemme for noget? Hvad er det, vi repræsenterer, når vi går ud og stemmer? De der store plakater rundt omkring, der hænger rundt i København, eller i Danmark faktisk. Hvad er det, det betyder? Og hvad er det, vil det sige? Hvad betyder, når de her mennesker, der sætter sig selv på plakaten, hvad betyder det? Betyder det, at når der står, jeg vil få væksten i gang, skal jeg gå og stemme til ham? Eller en person siger, at det er udansk at tage arbejdsløshed i Danmark? Eller nogen, der siger, at vi vil skabe flere tusind arbejdspladser. Så hvad er det, man går ind og stemmer for? Kan jeg se det? Hvem er det, de repræsenterer, de her mennesker? Hvem er det, der sidder i parlamentet i Christiansborg, som styrer de her ting? Som laver de her love og ændrer love, tilføjer love og tager de love ud, hvis det ikke passer deres lyst og begær. Først og fremmest vil jeg sige, demokratiet, vil jeg sige, hvad det er. Det er klart og tydeligt, det ved I alle sammen, at det er inde i parlamentet, hvor folk bestemmer med lovgivning. De skaber selv med det her, med deres egne hænder. Men de skaber selv de her love med deres hænder. Det vil sige, de ændrer det ud fra deres lyst og begær. Ud fra hvad folk siger til dem, hvad der skal ændres, hvad skal tilføjes,
hvad der skal være gældende i det her nye land. Skal vi have efterlønnen afskaffet, eller SU afskaffet, det der med efterløn. Angående pension, skal det nedsættes? Skal vi arbejde mere om dagen, hvis vi skal på en eller anden måde få igangsat væksten i Danmark? Hvis nu folk arbejder 12 minutter ekstra hver dag, så kan vi i det mindste betale vores de der gæld, som vi har ikke betalt til IMF-banken, og så videre, og så videre, og så videre. Og så går de også ind, selvfølgelig det om økonomien, som de snakker om, så er der i selve den sociale liv, så går de ind og fortæller om, for eksempelvis enhver person, som bor i Danmark, skal vide, hvad demokratiet er. De ved ikke, hvad selv demokratiet er, men de vil gerne have børnene fra børneklassen, eller fra børnehave, op til universiteten, skal de kende til det her, den falske din, som hedder demokratiet. Og udlænding, hvordan skal de forholde sig de her ting? Fordi vi ved, at folk i moskéerne, nogle moskéer, de opfordrer til, at man skal stemme. Nogle moskéer siger, at det er bare haram, holde sig væk fra det. Hvad er vores rolle, når man kigger ind på det? Men jeg vil gå ind på det her, inshallah, meget mere næste gang. Jeg vil bare lige resumere det her. Vi skal vide, at muslimerne i dag, vi lever i en meget, meget mærkelig liv i dag. Meget mærkelig situation, vi lever i. Hvor end vi er i verden, om vi lever i Danmark, om vi lever i Kina, om vi lever i Pakistan, om vi lever i Saudi-Arabien, vi er forvirrede, vi ved ikke, hvordan vores liv er masser af forvirringer, vores liv er blevet baseret på bare, at hvordan jeg skal på en eller anden måde brødføde min familie, og de her tankegang, som jeg har, inshallah, hvis det er islam, så skal jeg bare bede mine 5 bønner, faste i Ramadan måned, og recitere Koran, og få mine børn til, inshallah, og få dem til at komme så meget mere ind i islam. Det er hver en person, han tænker over de her ting. Men i virkeligheden, de her falske koncepter, såsom demokratiet, såsom menneskeskabte lov, kommunisme og sekularisme og alt det der islamisme, alle de her ting, alle de menneskeskabte lov, folk bliver forvirret, tror, at det er en ny trend, det nye mode, at hvis man går ind for de her ting, så er man accepteret i samfundet. Men i virkeligheden, ligesom, hvis man går ind og kigger på det, så de her, der kommer med de her falske koncepter, idéer, hvad er det for nogle koncepter, idéer, de kommer med? Og hvad er det de her mennesker, der kommer med? Er det ifølge islam, der kommer med de her koncepter, idéer? Men er det fra nogle mennesker, som vi kalder kuffar, vantro, ikke-muslimer, hvad man kan kalde dem? Og hvis man går ind og læser dybt ind i det, demokratiet, alle de der ting, de kommer fra kuffar. Er vi alle sammen enige om det? Er vi alle sammen? Er der nogen, der er uenige her? Er der nogen, der er uenige her? Nej, vel? Så det vil sige, det her demokratiet, det kommer fra selve for kuffar af, og de vil gerne have på en eller anden måde folk ligesom integrere eller assimilere, nu er det flotte, fine ord, jeg bruger, men jeg mener, at på en eller anden måde acceptere deres livsstil, livsanskuelse, deres system, deres afgud. Jeg vil kalde det deres afgud. Og Allah subhanahu wa ta'ala siger meget klart, hvis man læser surah, 51, nummer 56, Allah han siger, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah han siger, jeg har skabt mennesket til kun og kun, ikke at arbejde i Fona, ikke at arbejde i kiosken, ikke at have karriere, men kun og kun at tilbede ham alene. Illa liya'budun, kun og kun tilbede ham alene. Så muslims livsstil skal være, at han hver dag tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala, underkaster sig til ham, udelukkende til ham alene. Det vil sige, han skal forstå, hvad betyder tilbedning? Hvad betyder i hans ydre liv og indre liv? Skal det baseret på, hvad Allah han siger? Skal det baseret på, hvad ens lystebegær siger? Det er meget vigtigt. Vi muslimer, vi siger, vi underkaster til Allah subhanahu wa ta'ala alene. Så skal man også forstå, illa liya'budun, jeg skal, og jeg har ikke noget frivalg, jeg skal underkaste til Allah subhanahu wa ta'ala, lige meget hvad der sker. Om jeg bor i Kina, om jeg bor i Saudi-Arabien, jeg bor i Danmark, jeg bor i Pakistan, jeg skal tilbede ham. Jeg har ikke nogen andre muligheder. Der er ikke noget, der hedder privat liv. Bror, det er mellem mig og Allah. Nej. I din ydre liv,
din handling skal vise, at du underkaster Allah subhanahu wa ta'alas enhed. At du udelukkende tilbeder ham. Det skal man se i dine handlinger. Fordi som muslim, så siger vi hvad? At iman det er qawl og amal, det vil sige, det er noget du tilstår med hjertet, bekendt med tunge og udførelse med handling. I har set mange konvertitter, når man har den i moskéerne, om det er mand eller kvinde. Hvad er det de ytrer? Hvad er det de siger? Hvad er det de siger? Det er trobekendelsen. Og i trobekendelsen siger han, Ashhadu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hvad er det, han bevidner? Han bevidner, ingen har ret til at blive tilbedt eller følges eller adlydes, undtagen Rabbil Alamin. Kun en absolut skaber, som hedder Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, som er almægtig. Det er en muslim. Så bevidner han samtidig, så siger jeg bevidner, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam er Allahs hvad? Slave og budbringer. Det vil sige, muslim, han kan ikke komme med sin egen valg. Han skal underkaste til tawhid. Og det her trobekendelse, det hedder på arabisk tawhid. Det er trobekendelse, som jeg lige nævnte overfor, det hedder tawhid på arabisk. Så brødre og søstre, i dag, hvorfor er folk, har fået den forvrængede billede af islam? Hvorfor har de ikke har forstået den rigtige betydning af islam? Fordi de opfylder ikke kriterierne til tawhid. Hvis den virkelig forstår tawhid kriterier, så forstår han også, hvad er essensen bag ved islam. Jeg kan komme med en anden af jer, og Allah han siger, surah nummer 16, ayah nummer 36, Allah han siger, A'udhu billahi minash shaitan rajim. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Allah han siger, jeg har sendt budbringer. Se hvad deres arbejde var. Budbringerne til en land, eller til landsby, eller en område, en samfund. Og hvad de sagde? De sagde hvad? At folk skulle kun udelukke til Allah subhanahu wa ta'ala og afvise hvad? Alt som hedder darud. Alt som hedder falsk Gud. Og en hadith fra Bukhari, Umar ibn Khattab, han siger, darud det er shaitan. Darud er shaitan. Kan I se det? Og Ibn Qayyim, han står og forklarer, hvad darud er. Han siger, det er noget, der går ud over grænserne. En, der kan blive tilbedt, følges eller adlydes ud over Allah subhanahu wa ta'ala, det er darud. Nu spørger jeg selv jer alle sammen, brødre og søstre. Demokratiet, det er menneskeskabte lov. Folk går ind og stemmer. Hvem er det, du repræsenterer? De her mennesker, som spiller selv afguder. Og profeternes arbejde hvad? De sagde til folk, folk, tilbed, følge, adlyde Allah, en absolut skaber. Og benægte og fremsige og sige til folk, I skal ikke tilbede darud. I skal ikke tilbede falske guder. Så demokratiet, det er, hvad er demokratiet siger? De siger, la ilaha illa al-insan. De siger, ingen er til tilbed, undtagen al-insan. Han skal tilbedes, og han skal følges, og han skal adlydes. Folk skal ikke tilbede Allah, han skal følge al-insan. Allah han siger, khalaq al-insan. Jeg har skabt al-insan, jeg har skabt mennesket. Mennesket siger, at vi er mennesker, vi skal spille Gud. Allah han siger, khalaq as-samawati wal-ard. Jeg har skabt himmel og jord. Vi siger nej. Den kom bare tilfældet. Vi må gå med. Allah han siger, innal hukmu illa lillah. Kun hans lovgivning, det tyder kun ham. Det er kun ham, der har ret til at lovgive. Meningsmæssigt er det. Insan siger, nej, jeg skal lovgive. Allah han siger, innal ardi lillah. De her jord, det er min. Mennesker siger, det er min. AP Møller siger, det er min. NATO siger, det er min. FN siger, det er min. Lars Løkke siger, det er min. De ejer menneskerne i det her jord, både deres liv og deres ressourcer. Og profetens kald var noget helt andet. Så hvad er demokratiet? Hvad er demokratiet? Det er meget sådan kort historie at forklare. Jeg kan nævne bare ayat her. Hvis jeg begynder at nævne, er rigtig meget, hele Koranen fyldt med de her ting. Hvis folk læser ayat efter ayat, hadith efter hadith, og hvad vores salaf ulama har sagt angående om at tilbe Allah subhanahu wa ta'ala. Og jeg siger livet, brødre og søstre, det er al-tawhid lillah. Hvis du forstår tawhid,
så har du forstået essensen bagved, hvad er valget. Du vil aldrig nogensinde sige, er det tilladt at stemme? Folk vil aldrig nogensinde sige, er det tilladt at forstå, hvad demokratiet er, så vi kan være en del af processen. Så islam har slet ikke vist os metoden til at få islam tilbage igen. Islam har slet ikke fortalt os, det vil sige, demokratiet har fortalt os, hvordan vi skal leve, hvordan vi skal indrette vores liv på. Demokratiet har fortalt os det. Og Allah kunne ikke fortælle os de her ting. Har islam ikke opfyldt kriteriet, hvordan vi skal leve? Islam har fortalt vores dag og nat, hvordan vi skal leve. Islam har fortalt os i hver detaljeret ting. Kig her. De her mennesker, som spiller guder derinde i Christiansborg. Om det er Lars Løkke, om det er Pia Kjærsgaard, eller Manu Sareen, om det hedder Nadim Farouk, eller det er en, der hedder Kamal Qureshi, eller også videre, hvad de hedder, eller nogen fra Enhedslisten. De kan bestemme, hvad er rigtigt og hvad kan forkert være for os. De kan fortælle os, at det er tilladt, at vi kan drikke alkohol, bare fordi man har frihed til at gøre det. De kan fortælle os, at vi kan bestemme, vi kan lovgive, som vi, vores lyst og begær, siger til os. Som muslim skal vi vide, er det tilladt at følge eller acceptere deres valg, så han kan repræsentere dig i valgkampen og sige, okay, Kamal Qureshi går ind for homoseksuel, for eksempelvis. Okay, det vil sige, når jeg giver valg, på en eller anden måde per automatik, går jeg også ind for homoseksuel eller lesbiske. Det gør du, når du bestemmer. Allah han siger, det er haram. De siger, det er halal. Halal er bayan, haram er bayan. Islam er meget klart. Islam har fortalt, hvad er halal, hvad er haram. Og halal er meget klart, og haram er meget klart. Brød og søster. Hvorfor jeg hæver det her min stemme? Det er kun på grund af, at demokratiet nu der er shirk. Og hvad er shirk? Hvad er shirk? Jeg har sikkert hørt mange gange fra brødre og søstre, folk siger, shirk bror, demokratiet er shirk og kufr. Folk ved ikke om, hvad shirk og kufr er. I den arabisk, hvis man tager den arabiske ordbog frem, og fortæller bare, hvad betyder viden, bare almindelig viden, hvad betyder viden? Viden betyder, hvis du læser en sætning, og har det der fatteevnen, eller du forstår selve helheden af sætningen, hvad den siger til dig, så har du forstået viden af det her sætning. Jeg siger ikke, hvad Hukum Sharan, hvad Sharia siger om viden, ikke? Fordi Allah siger meget klart, fa'alam annahu la ilaha illallah. Du skal vide, hvad la ilaha betyder. Jeg siger bare den arabiske sprog, hvad betyder selve viden? Viden betyder, at du skal have viden om en sætning, helhed. Hvad sætningen fortæller dig om? For eksempelvis, der står her, valgløs Majlis projekt. Hvis nogen der fortæller mig her, der står, valgløs kirkeprojekt. Så siger har du ikke læst rigtigt, eller forstår du, hvad du læser? Det er almindelige snak, vi snakker. Hvis du læser fra aviserne, og du læser, du prøver at forstå, eller de mennesker, som læser på universiteterne, eller dem, der læser pensum til eksamen. Hvis man tager op til eksamen, og man har ikke læst pensum, man har ikke forstået pensummet. Du læser bare, du forstår det ikke. Har du så optaget viden, det her, er det pensum? Alle vil sige nej. Hvem er så la ilaha illallah? Hvem er den, når en muslim siger, ashhadu, aslamtu, når han siger de her ting, så han ikke slet forstår, hvad kriteriet til la ilaha illallah er. Han forstår ikke, hvordan kan jeg, for eksempelvis, hvad betyder la ilaha illallah? Hvad betyder nafi og ahvat, det arabiske ord? Nafi betyder at benægtelse af afguder. Jeg benægter alle de falske guder, før jeg accepterer og bekræfter Allah subhanahu wa ta'ala enhed. La ilaha. En muslim siger, når han siger la ilaha illallah, først han siger la ilaha. Det vil sige, at jeg benægter de falske guder. Og demokratiet er en af falske guder. Og i Christiansborg sidder nogle falske guder, der spiller guder. Levende, døende guder, som har øjne og ører ligesom os. Som trækker vejr som os. Som bestemmer. Og du skal indrette det liv, som de vil gerne have. Er det de siger? 8 timer søvn. 8 timer frihed. 8 timer arbejde. Kig, hvordan den er bare kommet op fra begyndelsen af 1900-tallet med, hvordan folk har taget det sig. Og taler hvert om det. Uden, det er nogle mennesker, der har fortalt de her ting. At du skal have 8 timer søvn. Du skal have 8 timer arbejde. Og du skal have 8 timer frihed. Det er mennesker, der selv har skabt de her ting. Og vi følger bare.
Ingen har stillet spørgsmål. Hvem har kommet med det her? Er det Allah, der har kommet med det her? Er det profeten sallallahu alaihi wasallam, der har kommet med det her? Hvem har kommet med det her? Kuffar, der har kommet med det her. Kan I se det? Så hvad er shirk? Kort fortalt, det var meget kort at fortælle, hvad er demokratiet, hvad den siges. Jeg skal nu gå ind på, hvad er demokratiet, hvad har den givet os. Jeg skal nu komme på det her punkt også, inshallah. Nu kommer vi ind på, at demokratiet er shirk. Er det demokratiet shirk? Og hvad er Allah, han siger om shirk? Har vi muslimer kun fortalt om, at shirk, det er min bror og min søster, det er kun, hvis du går over til gravpladserne, eller du tager en anden afgud og begynder at følge og tilbede ham, for eksempel gravpladser, eller idoler, eller tager solen, eller tager månen, eller tager stjernerne, Jupiter, Venus, og tager dem som afgud. Når vi læser Kitab al-Tawhid, så læser vi de her ting, men uden at forstå fiqh al-waqi', at forstå realiteten. Hvordan skal jeg forstå, når Allah han siger shirk, så skal jeg forstå, hvad er der sker shirk i nu om dagen. Har vores salaf og salaf forklaret det? Jeg giver den bare en lille forklaring. Se her, når vi siger, mange folk siger, den er som vi kender, inil hukmu illa lillah. At det er kun Allah subhanahu wa ta'ala lovgivning, det er kun Allah subhanahu wa ta'ala, som har ret til at lovgive. Okay, meningsmæssigt er den er. Vi siger mange gange, okay, en tidspunkt fra Sheikh al-Islam i et tidspunkt, historiskmæssigt tidspunkt, hvor tatarerne kom både i Bagdad, både i Syrien, de havde Bagdad i munden, de der tatarer. Deres hænder var tæt på Syrien, Al-Sham, Egypten. De ville tage hele den muslimske verden. Dengang Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, han kom med en fatwa. Hør godt efter, vi har en islamisk dag. Folk kendte noget til tawhid. Og folk lavede salat, havde skæg. Kvinder havde hijab, niqab på. Kig på, Ibn Taymiyyah, han kom med en fatwa, hvor han siger, angående om de der tatarerne. Tatarerne var en befolkning, som var kuffar, som levede dengang fra Fjernøsten, det vil sige tæt på Kina, Mongoliet. De kom, de har også taget Kina og de andre lande ved siden af, da de kom til muslimske lande. Og mange af dem blev hvad? Muslimer, såkaldte muslimer. De kom ind i den muslimske verden og begyndte at indtage. Og nogle gange, de sagde, vi følger en bog, som hedder Yasik. En bog, som hedder Yasik. Det er deres lovgivning. De har blandet Yasik med noget fra Koran, noget fra Sunnah. De tog ud fra deres lyst og begær. Tog på de her lovgivninger og lavede en bog, som hedder Yasik. Så sagde vi følger også nogle gange Yasik, nogle gange Koran, Sunnah, nogle gange sådan her højt. Kan I se? Højre og venstre der. Så i Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, han siger, de her, som såkaldte muslimer, og I kan læse hans majmu' fadawa, som han har lavet. Han siger, og dengang fadawa, da han kom ud, han sagde sådan her. Han sagde, de her mennesker, som lovgiver en dag med Allahs lovgivning, en anden dag med Yasik, deres blod er halal. Lige meget, og deres penge er halal. De er blevet frafaldet. De er blevet frafaldet fra islam. Hvorfor? Og selvom de beder, selvom de faster, hvorfor? Fordi de tager en anden lovgivning end Allahs lovgivning. Kan I se det? Det er bare hans fatwa, han kom med dengang i hans tidspunkt. Kan I se det? Det er bare hans fatwa, han kom med. Nu når vi relaterer de her mennesker, de samme mennesker på for, de tager ikke engang islams lovgivning. Det er ikke engang tatarerne. Tatarerne stod stadigvæk, sagde vi, inden da vi tager islam, og næste dag tager vi Yasik. Eller nogle dage efter lyst at begære. De tager ikke engang islam, de siger islam. En af demokratiets organer hedder, hvad? Frihed, ytringsfrihed. Frihed, nu kan jeg ikke gå ind og komme ind på forskellige slags frihed. Der er noget, der har ejendomsfrihed, der er noget, der har personlig frihed, der er noget, der har religionsfrihed, alt det der frihed, personlig frihed, alt det der vrøvl, som vi har. Personlig frihed, det vil sige personlig frihed. Du kan tage tøj på, som du ønsker. Du kan sige, hvad du har lyst til. Du selv bestemmer de her ting, kan jeg sige det? Religionsfrihed, du kan være hindu, du kan være sikh, du kan være muslim. Det vedrører ikke person, hvis man har en anden specifik religion. Om du kan tro på Thor og Odin, det er også lige meget. Om du tror på et spil, der hedder PlayStation, hvad hedder det nu? Lord of... hvad hedder det? Warlords? Ja, hvis du tager det som Gud også, det er ikke noget problem. Det er religionsfrihed, det er ikke noget problem.
Men de har problemer med al-islam. Det er kun problemer med islam. Det er ikke problemer med hinduisme, sikhisme, kristne, alle de der ting. Det er ikke noget problem. Ved du hvorfor? Det er fordi falsk religion de har. Deres din er hvad? Deres din er hvad? Hør her godt efter. Hvad er Kamal Quraish står og siger? Deres din er homoseksuel. Vores din er ren. Kan I se det? Vores din, det er ren islam. Vi siger nej, vi har manden, kvinde, de går inden for ægteskab, så bliver man gift. Deres din er hvad? En jeg mødte i dag, en anden skolebetjent, han siger til mig, deres din er at spise alt muligt. Vores din er al-halal, al-bayyin. Kan I se det? Og deres alt muligt haram. En han sagde til mig, skolebetjent til mig i dag, han sagde, i dag skal jeg spise sammen med min søn, hvad? Krokodil i en australsk restaurant. Jeg stod, nå, okay. Jeg tænkte, subhanallah, kaffe, man, Allahu akbar. Hvad er det, han siger, mand? Han siger, en dag han sagde, mine venner har spist edderkop fra Thailand. Edderkopper. Og jeg har smagt slangen. Jeg siger, alhamdulillah, jeg har islam. Jeg har ni'ma al-islam. Allahu akbar, Allah profeten har fortalt mig det. Hvordan skal jeg, når jeg går på toilettet, så ved jeg godt, hvordan skal jeg rengøre mig. Profeten har fortalt mig, hvordan skal jeg rengøre mig fra de hår, som der ikke tillader for mænd og for kvinder. For eksempel de her, som vi har med armhulerne, eller på selve private dele, de hår, som vi har, dem fjerner vi. Hvem er dem? De går måske, ja, hvornår går de i bad? Kan I se det? Hvad er deres din? Hvad er det, den fortæller os? Kan I se? Vi har islam, alhamdulillah, alhamdulillah. I skal altid sige alhamdulillah, 1000 gange, millioner gange. Alhamdulillah, vi har islam. Vi er muslimer. Vi har profet sallallahu alaihi wasallam. Og vi er følge af hvem? Vi er ikke følge af kun af profeter. Vi er følge af alle de her retlige profeter. Om det er Isa, om det er Musa, om det er Ibrahim, om det er Jakob og Ismail. Alle de her profeter, de har kommet det samme budskab. La ilaha illallah. Og folk siger, la ilaha illallah. I bliver reddet. I kommer ikke i helvede. I kommer i paradiset. Akhi, vores din, så smuk. Akhi, vi skal være stolte af vores din. Hvordan kan vi blive forvirret, når de kommer med valgkampen? Hvordan kan vi blive forvirret, når de siger, gå ud og stemme? Hvordan kan de her ulema eller de her imamer siger, okay, der er noget, der hedder mindre skadelig eller større skadelig, hvis du går og stemmer Enhedslisten. Hvem har sagt det til os? Har professor Allah sagt det? Har Allah sagt det? Hvem har sagt de her ting til os? Jeg skal nok komme ind på det næste gang. Fordi det er meget brisk. Vi skal kende til deres tricks. Kan I se det? Men herover personlig frihed. En af ytringsfrihed er, at de året rundt, ikke året rundt, flere år rundt, de står med åben sæson, diskriminerer profet sallallahu alaihi wasallam. Det er ytringsfrihed. Er det her lige demokratiet? Det er en af deres organer, der står og fortæller. En af deres ytringsfrihed, det er også diskriminere al-hijab, niqab. Når de har lyst til Pia Kærsgaard har noget at tale om, taler muslimers niqab. Står og nedsætter en tale. Diskriminerer al-islam åbenlys. Er det demokratiet? Kan I se det? Er det demokratiet diskriminerer vores fastemåned? Er det demokratiet at stå og fortælle om, hvordan vores moské skal bygges? Er det demokratiet, der står og fortæller os, at vi det for muslimerne måske i fremtiden ikke bedre, det er ikke godt, hvis de spiser halal? Er det demokratiet? Og muslimer skal bare tage imod. Og så bagefter går i stemmen til ind til de der, der spiller guder. Går i stemmer til, Manu Sari, som går ind for homoseksuel, som går ind for nogle andre, Enhedslisten går ind for dyresex, bare at dyrene ikke bliver belastet, så er det tilladt at have sex med dyrene. Allah musta'an, hvad er det for en din, de har? Og udover det her, brødre og søstre, det er det, der rammer os mest. De kører en krig mod muslimerne, både i Danmark, både i udlandet, i Afghanistan og i Libya og hvorhen i Irak. Og sandheden er det. De kører en krig med hvad? Yasudduna med deres penge. Med deres militær fysisk tilstedeværende i Afghanistan.
Og med deres mund i Danmark, hvor de diskriminerer muslimer åbenlyst hver eneste dag. Kører de i krig? Kører de i psykologisk krig? Kører de i en fysisk krig? Kører de i deres dagerkrig mod muslimerne? Er det her demokratiet? Alle dem, der går ind for stemmen, spørg dem, sig til dem, alle dem, der spiller, der hænger ud i København, i hele Danmark, går de ikke ind for krigen? Mine bror og søstre. Har de ikke blod på deres hænder? Bare igen et ganske almindeligt spørgsmål. Hvordan i alverden kan du gå ind for sådan noget, når de har blod, muslims blod på deres hænder? Hvordan? Spørg mig. Hvordan? Og du giver stemmeret til de her mennesker? Og du giver repræsentant de her mennesker? Starten af krigen, lige meget hvad de siger nu. Vi siger lige ud. Professor Allah siger, ham der støtter en mujahid, bare med pengene, han er med fysisk form i jihad. Er det professor som siger? Kan I se det? Du vil sige, du får det samme belønning, hvis du giver og støtter brødre og søstrene, som kæmper mod besætterne i de her muslimske lande. Du får det samme belønning. Okay, støtter de ikke her de danske soldater, danske psykologiske krig mod muslimerne, de her politikere, som deres plakater hænger ud rundt omkring i Danmark? Kører de ikke deres krig, psykologisk krig? Jo, økonomisk krig kører de. Og deres dagerkrig med munden, det kører de også. Så hvor muslimer, det er meget følelsesmæssigt emne, men se her. Professor Allah siger, lad jihad med din mund, med din fysisk form og med dine pengemidler, mod alle mushrikin. Okay. Det muslimerne gør, det er nede i Afghanistan. Alhamdulillah, de kører fysisk krig mod. Alhamdulillah, og vi er i gang med at vinde. Hvilken krig kører de her i Danmark? De fortæller, nej, vi er i gang med at vinde krigen. Er det det, de siger? Deres dagerkrig. Deres psykologisk krig. Og deres økonomisk krig, hvad er det? Hver år, hvor meget budget giver de ned til Afghanistan? 30-40%. Så jeg spørger jer selv, jeg spørger jer, de her politikerne, har de ikke accepteret det? At siger de ikke ja til, at der stadig er krig nede i Afghanistan, i Libyen, eller måske snart i Syrien? Hvorhen? I Irak? De kører den krig. Og det har været demokratiet, som går ind for det. Lige meget nogle politikere siger, nej, vi har stoppet med krigen, men efter 2002, alle sammen sagde ja, og de gik ned i Afghanistan. Hver dag bomber de muslimer, hver dag. Vidste I det? Der er en dansk firma, faktisk, som giver brændstof ned til de her, i de her lande som Afghanistan, Pakistan, de her ubemandede flymaskiner, de får de her brændstof fra en dansk firma, en privat firma, som regeringen giver dem tilladelse at gå ind og bekrige muslimerne. Åbenlyst siger de. Er det demokratiet? Er det ikke demokratiet? Det er demokratiet. Særligt det er demokratiet. En anden ting. Allah, han siger i Koran, at demokratiet er særligt shirk. Det er shirk og kufr. Det her er klart og tydeligt. Brødre og søstre, det er en advarsel, og I skal forstå det. Der er ikke noget, der hedder større ondskab, mindre ondskab. Det er kufr og shirk. Fordi hvorfor? Fordi når en person giver valg eller stemme til en eller anden repræsentant fra en eller anden, de her foreninger, eller de her politikere, partier, så den stemme, har du sagt ja til alt, hvad han går ind for. Krigen er okay, som jeg har allerede forklaret jer. Om det er homoseksuel, om det er dyresex, om det er haram til halal. Hvor Allah han siger haram, de siger halal. Allah siger, lad være at drikke alkohol. De siger, jo, vi skal drikke alkohol. Allah siger, der skal ikke være nøgenscener. Nej, vi skal have nøgenscener. Her kig, subhanallah. Bliver muslimer ikke sure? Wallah bliver ikke sure. De her politikere, de går ind for. Alt, der kommer ind på fjernsynet, de er med til at indordne sig, at de program, der kan komme ind i fjernsynet, de er med til det. Jeg kigger ind, mens jeg skal til somalisk moské, så kigger jeg en plakat, hvor der står fristet. Fristet af hvad? Vi skal se, hvor langt kan du gå ind, hvor langt kan du komme ind på fristet. Hvad er fristet? Fristet hvad? Er zina. Deres program. Og så står der der, glæde til om mandagen, fordi du skal se det her program, som hedder fristet. Hvor langt kan du gå? Hvor langt kan du gå til zina? Allah musta'an.
Det er lige demokratiet. Deres programmer kommer og fortæller os, Wallah, han siger, det er haram. De siger, det er halal. Deres liv er baseret på zina og alkohol. Og at tage alt muligt narko, som de har. Narko måske siger, de har alkohol, men narko, som de selv siger, okay, det er ikke tilladt. Okay. Men folk tager stadig narko. Folk alligevel smugler det her narko ind i landet. Lige meget hvad regeringen siger. Med alkohol. Hvor meget har alkohol ødelagt menneskets liv? På grund af professorer, som siger i en hadith, at alkohol er moren til hvad? Moren til al haram. Moren til al haram, kan I se det? Men de har gjort det til det. Så alle partier går ind for alkohol. Alle partier går ind for, at du er friheden til at begå hår. Når selve regeringen gør det gennem medierne, hvorfor ikke skulle en pige på 12 år, eller en dreng på 12 år, have et sammenkøb med hinanden? Det tillader jo. Så alle de her partier, de går ind for de her ting. Og Allah han siger haram, de siger halal. Og Allah siger det halal, de siger haram. Allah siger hijab, det er halal, de siger det haram. Allah han siger, at folk muslimerne skal lave salat, de siger nej. Vi skal også stoppe med at de her prædike, at de her salat i skolerne, i gymnasium. Kan I se det? De gør det modsat, hvad Allah han siger. Så alle de der politikere, de går ind for de her ting. Så sandelig, når man giver stemme til de her mennesker, så har man gjort ham person, at give ham tilladelse til at gøre, hvor Allah siger haram, han siger halal. Bare den ene ting. Bare den ene ting. Kan I se det? Så det her, I ser profet sallallahu alaihi wasallam, jeg giver en hadith, en rigtig smukt hadith, hadith sahih. Det var en person, som hed Abu Shuraih hed han. Han blev kaldt Abu Hakam. Abu Hakam blev han kaldt. Så profet sallallahu alaihi wasallam, det var en muslim, en sahabi. Han kommer over til profeten kalder på ham. Han siger, Abu Shuraih, jeg skal tale med dig. Hvorfor har du fået den navn, Abu Hakam? Så siger Abu Shuraih, han siger, det er fordi, jeg er problemløser for nogle folk. Problemknuser faktisk, for nogle stammer. Så folk, de plejer at komme over til mig, og gøre mig til mælder. Så jeg giver den en hukum, en lovgivning, en beslutsom, eller den sidste ord, hvor jeg kommer med en lovgivning og fortæller dem, at de skal på en eller anden måde gøre det på den her måde. Så profet sallallahu alaihi wasallam siger, og se hvordan han forklarer ham. Han siger, Abu Shuraih, hvad hedder din ældste søn? Han siger, Shuraih. Okay. Fra nu af, jeg vil kalde dig Abu Shuraih, ikke Abu Hakam. Fordi det her navn betyder Allah subhanahu wa ta'ala. Allah er al-Hakam. Lovgiveren. Kan I se, hvordan profet sallallahu alaihi wasallam fortæller til sahabi? Og de her mennesker sidder i parlamentet og siger, vi er guder. Hvad kan du gøre? Vi spiller guder, vi vil være guder. Hvad vil I gøre? Profet sallallahu alaihi wasallam kunne ikke tolerere, at muslimer skulle have de her navn. Eller profet sallallahu han tillod de her ting. Han kunne ikke tolerere de her ting. Ja. Nogle folk, som lavede krig med profet sallallahu alaihi wasallam, eller sahaberne, bare lavede krig med profet sallallahu alaihi wasallam og sahaba. Hvad er det Allah han siger om dem? Allah han siger i surah Tawbah, ayah nummer 65-66. Allah han siger, efter der var nogle folk, de havde valgt til et slag, der hedder Tabuk-slaget. Jeg fortæller lige baggrundshistorisk lige ved. Tabuk-slaget. Hvad har de lavet? De har lavet jihad fi sabilillah mod hvem? Mod kuffar. En af de store handling, som de har lavet. Allahu Akbar. De skulle vende tilbage til hvorhen? Til Medina. Så er der nogle mennesker der, og Allah han kalder dem hvad? Muslimer. Jeg skal nu læse ayah op til jer. Allah kalder dem muslimer. Så mens de sidder, ligesom vi nogle gange sidder og griner af nogle andre brødre, nogle andre laver nogle sjov nogle gange. De lavede sjov med hvad? De lavede sjov med sahaba og profet sallallahu alaihi wasallam. De sagde, at de her mennesker, de er nogle kujoner, de har tykke maver, de kan ikke engang løbe, hvad er det for nogle mennesker? Så du den der til slaget? Se hvordan de gjorde? Se, de stod og talte om sahaberne. Bare dårlige ord. Bare dårlige ord. Se hvordan Allah han tolererer ikke engang dårlige ord om sahaberne. Dårlige ord om sahaberne.
Så da ayatene kom, så sagde de, vi kom, og Allahs profet, vi lavede bare undskyldninger. Vi havde bare tom snak. Vi snakkede bare om den. Se hvad Allah han siger. Allah han siger, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. Okay. Allah siger, kom ikke med undskyldninger. I har viselig været vantro efter I havde antaget troen. I har viselig lavet kufr. I var muslimer før, nu har I lavet kufr. Lad være komme med nogle undskyldninger. Kan I se? Hvis vi tilgiver en del af jer, vil vi straffe en anden del, fordi I var sønderne. Men herover Allah subhanahu wa ta'ala fortæller om, som I skal bemærke herover, I har lavet kufr med jeres mund, efter I havde antaget troen. Allah subhanahu wa ta'ala kan ikke engang tolerere, når folk talte dårligt om sahaba og profet sallallahu alaihi wasallam. Og kig på de her mennesker, så ændrer lovgivning ind i parlamentet. I kender godt ayat, surah Ma'idah. I kender godt de her ayat. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Hvorfor siger Allah subhanahu wa ta'ala siger, dem der ikke dømmer med Allahs lovgivning, de er kuffar. Jeg spørger dem, de er kuffar i parlamentet. De her såkaldte muslimer, og jeg nævner deres navne endnu en gang, Yildiz og alle de hedder, som laver hvad ed, forfatningsed, når de går ind og siger, vi vil bevare grundloven. Herover har de hvad? Antaget hvad? De har gjort vantro. De har lavet kufr med Allah subhanahu wa ta'ala. De siger, at vi vil holde danske rige, danske grundlov. Det vil sige, andet grundlov, sharia, sharullah, det eksisterer ikke. De siger, at vi sidder her og gør halal til haram, haram til halal. Vi vil gå ind for Afghanistan-krigen, Libyen-krigen, og alle de krige, som I vil føre. Vi vil sige ja, hvad I siger. De ændrer Allahs lov, brødre og søstre her. Allah kunne ikke tolerere, hvor folk lavede bare sjov med sahaba og profet sallallahu alaihi wasallam. Allah kunne ikke tolerere dem. Hvordan vil Allah subhanahu wa ta'ala tolerere en, der lovgiver en anden lovgivning end Allahs lovgivning? Jeg stiller spørgsmål til jer. Tænk over de her ting. Så, om det kommer i Qurayshi, om de ved, at de hedder alle de her mennesker. De har begået vantroskab, da de går ind i parlamentet. Livet. Og hvis en muslim kender til de her ting, og jeg siger her, efter at man har fortalt ham de her ting, angående det her, de her stemme, de her mennesker, de gør halal til haram, haram til halal, de går ind og bekriger muslimerne, de har blod på deres hænderne, og de går ind for alle de her ting, som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt haram, om det er zina, om det er alkohol, osv. osv. Alligevel, han siger, man giver sin stemmeret til de her mennesker, og han siger selv om det her, Allah lovgiveren er stadigvæk gør dem til lovgiveren, så har han begået hvad? Generelt shirk med Allah subhanahu wa ta'ala. Og jeg siger generelt, kan I se hvor farligt det kan blive? Det er deres din, brødre og søstre. Det er deres din. Kan I se det? Og hvad er det, de siger? Demokratiet siger noget andet. Sekularisme. Allah må ikke blande i politik. Det vi siger i samfundet, det er os, der skal bestemme. Og Allah subhanahu kan bestemme op i himlene. Eller inde i husene, i 4 vægge. Er det ikke kufr, det siger noget? Er det ikke kufr? Kufr efter kufr. Så du er meget religiøs. Vi muslimer, vi har system, vi har din, vores din, den har system, om hvad du kan kalde det, om det er ideologi, system, det er helt, religion, det er det hele. Der var muslimer, da de sagde, la ilaha illallah, romeriet passede, de blev bange. De vidste godt, at muslimer ville komme ind til de her lande. Hvorfor? Fordi de kom ind i et system, som ville retfærdiggøre. Hvad? De ville retfærdiggøre Allahs din. De ville komme med barmhjertighed. Det vil sige, hvad er halal på Allahs jord? Ikke haram på Allahs jord. Og kig på ham der. Bare når man kigger tilbage på historien. Der er ham der, Hergelet.
ham der romerigets leder dengang fra Sham, da han fandt ud af, at profet sallallahu alaihi wasallam var profet, da han spurgte Abu Sufyan, hvor mange tilhængere har han? Han sagde, Abu Sufyan, der er nogle fattige, svage mennesker sammen med ham. Han sagde, det er et tegn for, at profeten plejer at have svage og fattige mennesker sammen med dem. Så muslimer i dag, om vi er svage, om vi er fattige, vi har stadig et hak. Vi har stadig sandheden. Det er al-Islam, brød og søstre. Vi har profet sallallahu alaihi wasallam. Vi har sahaba. Vi har de bedste mennesker. Vi har al-Quran. Vi har al-Sunnah. Og profet sallallahu alaihi wasallam i en anden hadith siger, hvis I holder med de her 2 ting, I vil aldrig blive vilde. Wallahi, hvorfor går vi ikke ind og læser det her og forstår det? Hvorfor går vi ikke ind og læser? Kig på ham kafir dengang. Han forstod det. Han siger, profeterne, de plejer svage og fattige mennesker. Hvad er det, han siger efterfølgende? Han siger, Wallahi, den der profet, den brev, som jeg har fået, senere han siger, Wallahi, hans rytter, de vil komme og tage hele ejendom fra Romeriet. Han forstod godt, hvad brevet sagde. Han forstod godt, hvad la ilaha ville komme og gøre. La ilaha illallah, hvis folk forstår det, så er det virkeligheden, det er duhed med handlinger. Europa landen efter landen, det er det, sahaberne gjorde. Det er det, vores opgave var. Men vi har glemt alle vores opgaver. Kald til gode, forbyde dårligt, lad dag lillah. Støtte muslimer, hvor end de er i verden. Det kan vi gøre. Tig stille, bror. Nej, sådan. Hvad mener du? Vi har lov til det. De har lov til at ytre sig. Og sige alt muligt om deres danske soldater. Hylder den alle mulige ting. Hver eneste dag. Bare vi siger, at vi holder sig med muslimer i, hvor end de er i verden. Åbenlys. Er det ikke tilladt? For dem er det ikke tilladt. For os er det ikke tilladt, undskyld. For dem er det tilladt. Er det demokratiet? Wallahi, terrorlov, som de kom dengang fra Quraysh side, de har de samme terrorlov igen, når muslimer kommer op og siger noget. Jeg prøver at sige til jer, brødre og søstre, at demokratiet, udover det her, deres elendige system, som er i gang med at kollapse. Kig her. Kig på, wallahi, kig på de her politikere. De lyver endnu en gang, at finanskrisen er i gang med at overstå, og der kommer en ny vækst. Løgn! Fordi deres far, USA, den har stadig finanskrise. Så sønderne, om de lyver og beruller deres befolkning, det er lige meget. Om Anders Fogh siger, om NATO siger, de bruger så mange penge, wallahi. De bruger så mange penge i krigen i Afghanistan, i Libya, i alt muligt. Se, hvor mange våben de sender dernede. Subhanallah, de taber stadig krigen. Der bliver sendt stadigvæk ligposer her til Danmark. Om det bliver sendt ligposer, hvad kommer der så? Handicappede folk tilbage igen. Eller nogle folk, som har brug for psykologisk hjælp. Hvor meget? Så siger de, vi har i gang med deres vækst. Vi bruger hele projektet på de her mennesker. Så I er i gang med at betale krigen. Det er det værste. Hvorfor manipulerer I med jeres egen folk? I har tabt krigen. Deres demokrati, deres kapitalisme, det er døende. Og det eneste ting, der kan redde dem, det er kun al-Islam. Kun al-Islam. Kan I se det? Og det er det, vores budskab er til dem. Vi muslimer burde gå ud og fortælle til dem, at inna al-hukmu illa lillah, ja. Det er det, vi vil gerne have. Og det er det, vi vil gerne have over hele verden. Ikke kun i Danmark, over hele verden. Vi er i gang med at gøre det i Afghanistan, vi er i gang med at gøre det i Somalia, og inshallah, vi vil gøre det over hele verden. For de vil gøre det, fordi Allah subhanahu wa ta'ala har fortalt os det. Og profet sallallahu alaihi wasallam har fortalt os det. Og det er det, jeg vil slutte med. Allah han siger. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Selvom kuffar havde det, din al-haq vil komme og være overlandet over deres hoveder. Over mikrofoner. Over deres hoveder, din al-haq vil komme over deres hoveder, bliver overlegen. Din al-haq, og al falskhed vil være under den. Det vil være slettet. Allah han siger, jeg har sendt. Det er Allah, som har sendt profet sallallahu alaihi wasallam. Med hvad? Med retning, med din al-haq, med sandhedsdin.
Og det vil komme over at være overlagt, dominere over alle andre systemer og religioner, selvom kuffar hader det. Selvom kuffar hader det. Det er noget, vi tror på. Det er noget, vi læser på. Det er noget, vi læser. Det er noget, vi har yaqeen, og den vil komme. Og den vil komme over hele universet, over hele kloden. Det er vores iman. Så vi skal bare være med til at gøre det, som professor har fortalt os. Kald sig gode, forbyde dårligt. Og det er, vi kører en psykologisk krig her. Vi kører en psykologisk krig mod dem. Kan ikke kalde sig den gode, forbyde dårligt, men der var det lad og fortælle det. Og det glemme af, hvad andre folk siger om os. Fordi professor sådan siger, en anden hadith, Ibn Majah, professor sådan siger. Han siger, etabler Allahs lov, om det er tæt på, om det er fjern. Og lige meget, hvad andre siger om jer. Hvad andre siger om jer. Se hvad den professor som siger en hadith. Og en anden hadith han siger, professor som siger, at Allahs hukum er bedre end 40 års regn. 40 års regn, Allahu Akbar. Hvorfor? Fordi du får tawhid, får den implementeret. Vores din, det er tawhid lillah. Med tawhid lever vi. Tawhid kalder vi. Med tawhid vil vi ofre vores liv. Det er det, vores islam er, brødre og søstre. Så hold jer væk. Hold jer væk fra det her kufr-system. Fordi vores Ibrahim al-Islam, vores profeter, holdt sig væk til de her ting. Fordi de her hvad? De har kun fjendskab mod islam. Og lige meget de kommer med Eid Mubarak til jer, med deres valgkampagne, om hvad de siger, vi er gode nok, vi skal nok komme med halalkød, åbne flere børnehaver. Det er kun haram og kufr og alle de der ting, som de kommer med. Så hold jer væk fra muslimer fra de her stem, og gå ind og læs jeres islam, læs jeres tawhid, forstå Koran, forstå professor deres budskab, og aktiver selv med det her din, både på jeres kroppe, både jeres tunge, både jeres hjerte og jeres hjerne, hele tiden aktiver med de her ting. Så vil Allah give nasr til jer, og Allah vil hjælpe jer, for det professor som siger hvad? Og mine brødre, det var det professor snakkede om. Han snakkede om nogle mennesker, som har ikke set professor sallallahu alaihi wasallam. Og Allah tilgiv mine brødre. Og Allah støt mine brødre. Meningsmæssigt af hadithen. Så siger sahaba, ja Rasulullah, vi er sammen med dig. Han siger, vi er dine brødre. Så siger professor sallallahu alaihi wasallam, nej, I er ikke mine brødre, I er mine sahaba, I er mine venner. Mine brødre er dem, som vil ikke se mig, men de vil gøre alt, hvad Allah og professor som siger. De vil følge Allahs lovgivning, de vil kalde sig gode, forbyde dårligt, de vil lade jihad fi sabilillah, de vil lade dag, de vil gøre alle de her ting. De vil etablere Allahs lovgivning. Og deres egen handling svarer til jeres 40 eller 50 gange. Spørger sahaba siger, 40 vores eller 40 deres? 40 af jeres i belønninger. Vi kan aldrig være ligesom sahaberne, brødre og søstre. De er over vores hoveder. Ligesom Abu Hanifa rahimahullah, han siger, ligesom Hassan Basri, hvad er ligesom vores Ta'abin, Salaf og Salih plejer at sige, sahaba er vores hoveder. Vi skal imitere de her mennesker igen. Disse mennesker, som levede engang, og i deres historiebøgerne, kan man se den, og man kan læse den, og man kan læse den i Koranen. Hver gang man læser dem, vores hjerter bløder, vores hjerter skinner, for de her mennesker, de var fascinerede mennesker, de her mennesker, sahaberne. Om de kunne ikke Koranen udenad, men de gjorde, hvad de sagde. Wallah, de gjorde, hvad de sagde. Om den første person fra Mekka, eller den sidste person, sahaba, som etablerede 2/3 af verden med sharia, Allahs lovgivning, de havde de samme forståelse af islam, som Allah kom med, og hvad professoren kom med. Og de holdt fast i det. Kig på Umar ibn Khattab. Da de to Persisk rige, sahaberne kom, og Amir al-Mu'minin. Vi har masser af bøger fra de her kuffar. Skal vi ikke læse den? Så siger Umar ibn Khattab hans udtalelse. Han siger, hvis der er noget godt, har vi Koran. Hvis det er dårligt, så skal vi holde sig væk fra det. Så brænd de her bøger. Umar ibn Khattab har læst Ph.D. Oxford Universitet. Kunne han få sig arabisk rigtig flot, ligesom de her mennesker? Nej, hvad er det? Han kunne Sharullah, brødre og søstre. Han kunne Allahs lovgivning. Han forstod Allahs lovgivning. Han forstod tawhid. Han forstod, hvad Ahl Sunnah wal Jama'a er. Og han gav sit liv for det her. Kan I se det? Allahu Akbar. I hans slutning af hans liv, han siger, hvem har slået mig? Så sahaba sagde, det var en kafir, der slog mig. Han sagde, alhamdulillah. Det var Adu Allah. Det var en fjende, der slog mig. Alhamdulillah. Nu vil jeg dø på en god måde.
bare muslimer ikke havde dræbt mig. Bare muslimer ikke havde dræbt mig. Kan I se det? Hans bekymring var, at han skulle lave service for muslimerne. Kan du se det? Det er hans liv, var. Når Allahs hukum kommer i implementering, så ser man de her mennesker. Og hvem skal være de her mennesker, brødre? Det er jer. Vores søster, jer. I skal være de her sahabiyat, som Safiya, Khadija, Aisha, alle de her sahabiyat. Og vi skal være ligesom hvad? Abu Bakr, Umar, Uthman og Ali, fra dem alle sammen. Og hvem mere? Hassan bin Thabit, Abdullah bin Ruaha, Abu Ubaida bin Jarrah, alle her, og Ukasha, og alle de her sahaba, brødre og søstre. Disse mennesker, de ændrede historien, menneskets historien. Inshallah. Jeg har ikke noget mere at sige. Wa ma alayna illa al-balagh al-mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.